the ship's bow. It requires imagination. It requires imagination. Imagination. Velkommen til Iben Plus. I dag så har jeg besøg af Carsten Islington, som er terapeut og som er historiefortæller og gift med Jørgen Ørting. Og derudover så er han en meget intens person, som jeg glæder mig rigtig meget til at tale med. It requires imagination. Imagination. Carsten Islington, velkommen til. Tak skal du have. Er du en berømt mand, eller tror du lige, vi skal så alle med introducere, hvem du er? Jeg er ikke berømt. Det er tit, hvis jeg kommer ind på en tanke, og efter jeg har stået et stykke tid og talt og betalt penge og sådan noget, så genkender de nogle gange stemmen. Det siger de altid, er det ikke dig, der fortæller historier? Altså det er der opdaget, men i dagligdagen, der er ingen, der sådan vender sig om efter mig. Eller. Men jeg er lidt overrasket over, hvor mange, der indtil kender mig, når jeg taler med dem, og de så finder ud af langsomt, hvem jeg er. Og hvem er du så, hvis man skulle sige det, hvis du skal præsentere dig selv? Ja, jamen, så er jeg historiefortæller. It requires imagination to associate a plowshare with a ship's bow. En anden ting, du også er kendt for, det er jo, at du er gift med Jørgen Ørting. Ja. Det må der være mange, der også på en eller anden måde forbinder dig med, for det har I været meget åbne om, også i medier og sådan noget, ikke? Jo. Altså det er umuligt at holde noget skjult med Jørgen. Altså hun er jo sådan, som hun er. Hun taler lige ud i luften, hvordan hun har det og det hele, så hun tager ikke hensyn. Hun er ikke sådan en strateg, eller... Altså hvis nogen spørger hende, så svarer hun. Men du fortæller også historier om dig og Jørgen, ikke? Ja. Og altså ret hurtigt fandt jeg ud af, at når man gifter sig med sådan en som Jørgen, der bare taler frit ud og er den frække pige i klassen. Altså, hvis man gifter sig med en fræk pige i klassen, så må hun også bare være det. Jeg skal ikke lave om på hende. Så der bliver fortalt alt mellem dem og Jørgen? Ja. Hvad kan du især godt lide ved jeres ægteskab? Hvad er det bedste, du ved ved at være gift med Jørgen? Det er, at det er simpelthen umuligt at blive træt af hinanden. Det kan vi simpelthen ikke. Der sker simpelthen for meget. Altså det er helt utroligt, når vi mødes, så har vi sådan helt loadet op med ting, vi skal fortælle den anden, som du siger, nej gud, er det rigtigt og sådan noget. Altså der sker så meget. Altså jeg er meget aktiv, og hun er meget aktiv, og vi ser måske kun hinanden 3-4 dage om ugen. Fordi vi har jo valgt i karriere. Det kan vi tillade os, fordi vi har jo ikke børn. Og hvis vi havde børn, så er det noget andet. Men jeg synes nærmest, det forpligter, hvis man ikke har børn. Når jeg ligger tussegammel en gang, og måske dør et eller andet sted på et plejehjem med et eller andet medhjælper, som er ligeglad med mig, så er det mindste, så vil jeg have givet den så meget gas, som alle andre ikke kunne gøre. It requires imagination. Og hun betragter mig som meget sin base. Du siger, jeg er ikke sådan til at rykke i det. Jeg har 47 sko, og jeg står virkelig fast, og jeg er tung. Og det er det, hun har brug for, fordi hun er sådan en sommerfugl. Hun fejrer rundt, og alting går meget stærkt og det hele, og så hele tiden er jeg der. Og jeg laver altid mad til hende, hvis hun er sulten, og hvis hun er træt om natten og kører bil, så holder jeg hende vågen med at tale telefon med hende. Altså, der er altid det der meget solide med mig, og det kan hun jo ikke undvære. Og modsat, så får jeg jo den der meget høje energi fra hende, for det er, hvis jeg ikke havde Jørgen, så kunne jeg godt gå ind og blive eneboer, måske over på Langeland, ikke? Altså, så bliver jeg jo sådan en, der går og fodrer høns. En ulemand. Det bliver en ulemand, ikke? It requires imagination. Og lige pludselig, så er der sådan en kæmpe tsunami af emotionelle følelser. Ja. Og der ved jeg bare, ligesom i eventyr, der skal man stå fast ved sit ror som mand. Der skal man simpelthen bare penetrere den her emotionelle bølge. Hvordan gør man det? Siger man så sådan, nu skal du ikke være sur mere, eller hvad? Nej, altså man går ind og... For det er der som regel aldrig... Altså det er alt det, som hun eller du siger, hvis du er helt op at køre. Det er som regel aldrig sandt. Og vi er jo meget logiske, fornuftige. Altså, så alt hvad du siger til mig, det tager alvorligt. Så hvis du siger, kæft hvor er du dum, Carsten, så tager jeg det alvorligt. Men det er ikke det, du siger. Der er noget helt andet galt. Du er bare din emotionelle følelse. Og der skal man som mand lære, at hele den bølge der, den tæller ikke i virkeligheden. Man skal bare tage ligesom imod den som en affald, og ligesom gå udenom den, og tage fat i dig, og så sige, hør nu her, skal jeg komme herhen. Hvad er det nu, der er galt? Og så viser det sig bare, at du ikke har fået et brev fra din søster i 4 måneder.